Jeg hedder Marika, og jeg er 15 år. Jeg hedder Oliver, og jeg er 14 år gammel. Jeg hedder Sasha, jeg er 17. Jeg hedder Emilie, og jeg er 15 år gammel. Hej, jeg hedder Martin, jeg er 18 år. Jeg hedder Astrid, og jeg er 14 år gammel. Vi vil gerne have, at der skal være, altså når DJ'en spiller, der skal være nyt musik i starten, og så sådan nogle gamle musik til sidst. Og at det skal være en frisk DJ, og det skal være sådan noget live musik, hvor der kan komme nogen og spille. Og at der skal være forskellige DJ's på en aften. Vi kan også godt tænke, at der kommer upcoming DJ's, og vi vil også gerne have professionelle DJ's, som har styr på det. Og så kunne vi godt tænke os, at der var en seddel, hvor gæsterne de kunne komme over og ønske sange, de gerne vil høre. Og så vil vi også gerne have mixet musik. Jamen, så har vi så snakket, og det skal være sådan nyt musik. Det må godt være sådan lidt gammel, nogle klassikere og sådan lidt. En live DJ, nogle kendte navne. Kato for eksempel, ikke? Og så skal det helst ikke være sådan børn fra klubber. Altså det må gerne være sådan, ja, ældre DJ's, men heller ikke for gamle, fordi så kan det godt blive sådan lidt. Ikke sådan børn, så det bliver sådan en klubfest, det skal være en større fest, ikke? Og live DJ's og live navne. Altså sådan nogle kendte navne. Yes. Der står det Vi nye. kunne godt tænke os noget af det nye. Noget techno. Altså, det er sådan der hitter lige for tiden. Ja, det der nyeste techno. Det der, vi vil ikke have et stykke med Gustav. Ja. Og så noget elektro og house music, og sådan gerne nogle danske bands også. Og så er der, ja. For eksempel vil vi ikke Vi kunne for eksempel ikke tænke os Justin Bieber og One Direction. Så der har vi skrevet med store bogstaver, adgang forbudt. Vi kunne godt tænke os LED-lys og altså sådan levende lys, ikke? Og så en masse neonfarver. Det kan godt lide. Og så må der gerne hænge sådan nogle store figurer ned fra loftet i nogle gode farver. Ja. Og så har vi fået sådan en god idé med nogle balloner i et net, som også har beloftet, som så bliver sluppet løs på et tidspunkt. Så der bare en hel masse balloner lige pludselig på loftet, ikke? Og noget gæstebog. Yeah. Sådan som man ligesom, eller responsbog, eller en tavle eller sådan noget, hvor man kan komme og skrive på, og man synes det er en fed fest, og så kan man skrive sit navn. Måske den ting, den var rigtig god, den kunne vi godt tænke os, eller den var knap så god. Og så, forskellige temaer. Nogle forskellige gange og sådan noget. Eventuelt en hel masse temaer på en gang i forskellige hjørner og sådan noget. Og så rød løber. Selvfølgelig, den røde løber. VIP. Og så har vi lavet en meget fin tegning. Med nogle forskellige podier, som skulle være forskellige højder rundt omkring. Med barn i det ene hjørne. Med redskabsrummet heroppe. Og så scenen og sådan. Scenen skal være her, og så skal der være en masse på. Ja, og fototel eventuelt i det her hjørne eller sådan noget. Som de også nævnte før. Og så, ja, balloner ned fra loftet og sådan noget. Det var rigtig fedt. Præcis. Yes. Vi kunne godt tænke os, at der er billedtelt. Og vi kan komme over for at tage et billede med et andet i baggrunden, for som sådan er Hawaii-tema, så er der en Hawaii-tema i baggrunden. Ja, så kan vi også tænke os, at der er nogle sædepladser. Altså forskellige slags sådan sofa eller sådan stole lidt forskelligt, ikke? Måske et rygelokale. Det behøver ikke være indenfor, men også gerne udenfor, hvor man ligesom står i læge. Det er ligesom det gamle, hvor man står udenfor. Hvis det for eksempel regner, så bliver man plaskvåd og sådan. Det er ikke særlig rart. Og sådan en temabar. Ja, det må gerne være. Det er sådan en bar, hvor der er sådan et slags tema på. Ligesom hvis det er Hawaii, så er det ligesom Hawaii-tema, hvor det er dækket med Hawaii-ting med hulaskørt og sådan. Og så et autografdyr. Sådan en stor statue, der står, hvor man over og skrive en eller anden hilsen på. Ja, og så velkomstdrinks til de første antal, som der bliver aftalt. Og så et dansepodie, hvor man kommer over og danse og fyre den af. Ryste numsen. Og maskot. I for eksempel kanin eller en kylling, som der løber rundt og pimper festen op. Ja, vi kan også tænke os et Harlem Shake tema med kostymer. Og så vi vil gerne have nogle farver. Og så hvor der kan man hæve scenen, hvor man må gå op på den.
lysshow og sofaer. Og et sted, hvor folk kan få taget billeder. Så skal vi have en bar. Og velkomstdrinks til VIP, så de bliver belønnet for, at de har inviteret venner til festen. Og det kunne også være fedt, hvis DJ'en han var gemt lidt væk, og så kom han ned ad en trappe, og så ud til alle gæsterne og begyndte at spille. Men der skal tilbydes i baren energidriks, som Red Bull eller andet, ikke? Kult. Det er kult. Og sodavand selvfølgelig, ikke? Til Cola. ja, hvad nu kan finde på. Og fri bar for en tidsrum. Ja, det er sat til et tidsrum. Ja. Og så toast. Meget vigtigt. Okay. I baren skal der være chips, toast, sodavand, energidrik, skilt, man kan vælge, bartender, og så blandede drinks i forhold til et tema. Og så skal det være sådan i barområdet. Det skal være forholdsvis billige priser, og så skal der være pynt. Ja, altså vi har bartender og nogle energidrik og nogle drinks, slush ice, og så noget frugt og noget toast, sådan så hvis man lige bliver sulten, at man lige kan købe et eller andet. Og så noget lotteri og nogle konkurrencer. Det kunne være fedt. Konkurrencer, der giver drinks. En skærm eller et kort til menuen, så man ligesom ved, hvad der er, ikke? Og så kostymer til dem, der står i baren, for eksempel. Ja. I forhold til, hvad det er for et tema. Ja. Så hvis som vi har haft Hawaii-tema i det, så er det Hawaii-kostyme. Og så måske 2 barer, hvor man kunne have, hvis nu der var polar-tema, så kunne man have en polarbar, og hvis der var Hawaii-tema, så kunne man have en Hawaii-bar, hvor der var noget lys og sådan noget. Og så dem, der arrangerer det, skulle ligesom have noget arrangere det. De skulle ligesom have et eller andet VIP, sådan, så det var sådan lidt, at de skulle betale lige så meget som de andre. Så er der også, til den der skærm der, det kunne også være, at der var nogen, der gik rundt og så billeder, og så det kom op på skærmen, så vi ligesom kunne se, hvad der kom af billeder. Så der bare var sådan et dia-show på, hvad der blev taget billeder der til festen og sådan. Det skal være drinks uden alkohol, fordi det er en alkoholfri fest. Og vi vil gerne tilbyde frugt og smoothies. Og det skal være, de der smoothier, de skal have et navn hver. Og forskellige farver. For forskellige zoner. Ja. Hvad zone der? Og der skal være barstol, så folk kan sidde. Og vi skal have unge, friske mennesker i baren. Og det må også godt være nogle professionelle nogen, så de kan underholde lidt. Og det skal være både mænd og kvinder. De skal have kostymer på. Og det er det. Det var dejligt, du sagde det hele. Ja, sidste loungen, ikke? Den skal ikke være så stor. Max plads til 30 personer. Dæmpet musik og dæmpet lys. Sofaer og sækkestole. Var der mere? Vi er enige. Nogle, Vi er enige. nogle tilføjelser. Det skal være sådan rigtig lounge og jazzmusik sådan i begge ender, rigtig dæmpet, så man ligesom Hvor kan folk være helt afslappet og lige komme væk fra festen. Hvis man har hovedpine for eksempel. Altså bare lige komme væk, og så komme ind igen. Altså i loungen synes vi enten skal rygelounge, Rygelounge. eller en hegnet. Altså et stille sted. Eller hegner fra Sunny Beach. Altså et stille område, hvor man, Stille område. hvis man har mødt en, så kan man gå derud, så Kan man snakke ordentligt? ja. Eller også en VIP-lounge. Ja, Altså så måske en lille bar derinde med sofaer. Og stille og rolig musik, dæmpet lys og så den der billedskærm. billedskærm, så man kan se billederne inde på siden af. Lad os skæmme sådan. Fra festen af. Og tak. Ja, jamen, som reklamation vil vi bruge Facebook, plakater, flyers, og vi vil lave en partybus, der kører ud til alle klubber her i Roskilde og Jyllinge og hvor fanden de nu ellers ligger.
og promoter. Og ølstykker, Stenløse. Ølstykke, Stenløse. København. Og København. Vi kører til København. Aalborg. Så meget til København. Ja, vi vil selv promote. Hvad hedder det? Vores fest her. Så det er godt. Ja, jeg synes ikke, der skal være forældre med til festen. Fordi man bliver sådan... Man føler sig mere overvåget, end hvis det er pædagoger. Altså, der skal være nogen til at tage os af os og sådan noget. Men ikke sådan forældre, synes jeg. Nej. I skal være til festen, men man skal ikke kunne mærke, at I er der, fordi vi skal også have lov til at være i fred, men vi skal helt klart have nogen, som vi kan komme til, hvis det går galt. Slåskamp og sådan noget, altså, det er okay, at der er nogen, der synes, at de gerne vil op og slås. Men når det er, at jeg voksne ikke kan se, at nu går det snart galt, så skal jeg selvfølgelig afprøve det. Jeg har været medvirkende til næsten en slåskamp, hvor det så også heldigvis blev stoppet af nogle voksne. Så det er meget ret, der også er voksne. Men man skal jo ikke, selvfølgelig ikke overvåges konstant. Så bliver det sådan lidt kedeligt i længden. Og så bliver man lidt for træt af det. Jamen, jeg synes, at der skal ikke rigtig være sådan nogle voksne inden til selve festen. De må gerne stå sådan ude i indgangen og garderoben og sådan noget. Og forældre, de skal bare ikke være der. Fordi det er ligesom, de bliver bare... Hvis den ene hører det, så hører hele Jyllinges forældre det bare. De skal bare ikke være der. Men altså, pædagoger og sådan noget må gerne være der. Bare ikke ind til festen. Det skal godt være, at de lige kan gå og kigge en gang imellem og sådan noget. Hvad? Pædagoger har tavshedspligt. Præcis. Tavshedspligt og sådan noget. Hvad er indgangen? Ja. Ja, altså der må gerne være vagter, men de skal ikke have noget sådan noget som vores forældre at gøre, eller natteravn. Og så... Ja, altså de må gerne være uden for sådan natteravn og sådan, men altså ikke udenfor, der er lidt koldt måske. Men ja, og hvis der skal være nogle voksne derinde, så skal der... Voksne skal ikke høres eller ses. Ja, men... Vi vil gerne bruge Facebook til at få idéer til det nye navn til vores fest. Og det skal, senest, blevet valgt den 3. april. Vi vil gerne have